Dette podcast vil belyse, hvordan privatøkonomien og den kapitalistiske økonomi udviklede sig under velfærdsstaten i efterkrigstiden ved at tage udgangspunkt i højkonjunktur og et stigende skattetryk. Under krigen har folk været vant til at spare, og derfor ses slutningen på krigen som et positivt opsving. Folk bruger mange flere penge end før krigen, og derfor kommer der en stabil højkonjunktur. Man ønskede ikke at vende tilbage til en økonomisk usikkerhed som under krigen. Alle borgere skulle op på et acceptabelt økonomisk niveau. På grund af højkonjunkturen bemærkede folk ikke det stigende skattetryk. I perioden fra 1945 til 1958 blev der vedtaget mange nye sociale reformer. Der blev igangsat et projekt, som skulle have til formål at sikre alle borgere i de sociale lag ved støtte den her nye velfærdsstat. Alle skulle have en folkepension i en alder af 67 eller over. I og med, at borgerne fik flere penge, købte de også flere luksusvarer, som f.eks. vaskemaskiner og biler. Dette resulterede i, at staten inkasserede mange flere skattepenge og skulle f.eks. også bygge flere veje til det kraftigt stigende antal biler. Således satte højkonjunkturen ind i 1958. I forhold til den tidligere periode fra 1945 til 1958 næsten fordobledes den gennemsnitlige årlige vækstrate. Det vil sige, at staten fik langt flere penge end for skattekroner. 50'erne og 60'erne var de år, hvor middelklassen for alvor voksede frem. Middelklassen bestod af tjenestemænd og funktionærer. Middelklassens fremgang skyldtes hovedsageligt den voksende offentlige sektor. Den offentlige sektor, eller servicesektoren, som den også kaldes, gav arbejdspladser til tjenestemænd og funktionærer. Antallet af arbejdspladser i den offentlige sektor fordobledes fra ca. 330.000 til 650.000 i perioden frem til 1972, hvilket også kan ses på tabellen. Af tabellen kan man også se, at den erhvervsmæssige procentfordeling af funktionærer og tjenestemænd steg fra 22,5% i 1950 til 42,3% i 1975, hvilket illustrerer, hvor meget middelklassen voksede. I efterkrigstiden skete der også et enormt fald i arbejdsløsheden. I perioden kom arbejdsløsheden helt ned på 2%. I form af, at arbejdsløsheden blev lavere, og der kom flere offentlige ydelser, så boomede privatøkonomien. På grund af dette voksede forbruget med 75%. Det var også i denne periode, hvor teenagekulturen voksede frem. Denne gruppe blev en forbrugsmålgruppe i sig selv.